Hvis sporten er hård nok, hvis de doper sig, var hans mentalitet. Det er baseret på den gamle over expedition mentalitet der. Det skal være så svært som muligt og hårdt som muligt. Det er mand mod ham selv og alt sådan noget der. Og så igennem det har det jo... Altså, de kørte 5.000 km på en fucking jerncykel dengang. Og stadigvæk i dag, det er 3.500 km på 21 dage. Er der ikke nogen på et tidspunkt, der har tænkt, jeg skal have eller det hjælper mig. Fordi det her, det er noget af det sværeste, at kunne udsætte din egen krop for. På så et højt plan. Ja, det er jo også sygt, hvor tynde de er. Ja, ja, virkelig. Så Vingegaard, han er jo ikke skin og ben. Nej, han er ikke andet end skin og ben... Skinnegård. Skin og Vingegaard. I don't know. I was going with something, but... I started something and I regretted it and... yes. Exactly. Jamen det skal man også huske tiden. Det skal ikke bære som en undskyldning for folk til at tage doping. At, nej, jeg blev nødt til det, fordi alle andre gjorde det, og at det er så svært. Der er fandme mange, der har klaret det, men du skal bare forstå, hvor svær den her sport er. Det er slet ikke i tvivl. Det er bare det. Altså bare når jeg er ude at løbe, så har jeg det hårdt. Jeg ved præcis, hvordan du har. Jeg er ude at løbe 3 km i går eftermiddag. Nej, men altså, hvis jeg har det så hårdt med det jo, altså... Jeg ville jo dø, hvis jeg skulle det andet. Ja, ja, præcis. Det er også derfor, det er så... for noget fanden skal ikke gå i det her spil her. Ja, I, u. I explain after. I bought way too much shit. It's fine. Jeg har også købt ret meget. Jeg har næsten level 3... Skarner. Jeg har næsten level 3 set. I don't care. You should care. No. Jeg ved ikke, hvor god Astros er nu. Jeg så godt patch note, der var kommet noget nyt. Jeg så lige en hurtig YouTube-video af en, der fortalte, hvordan... Jeg ved, at Barrows blev nerfed, men nu fik jeg ham så early, så... Jeg har faktisk slet ikke kigget på nogen, patch notes. Jamen det, jeg plejer heller ikke, det var bare lige en YouTube-video, jeg faldt og sådan noget, og jeg kunne ikke lige tjekke ind. Det er jo nok også smart at gøre, altså... Ja, jamen det er det sikkert, det er måske også derfor, at mange gange games, jeg tabte, for jeg ikke forstår, men noget, jeg plejer at spille, plejer virker og ikke virker længere. What the fuck do I go here? Jamen det med doping, det havde generelt været et problem hele vejen igennem, og det er ikke mange øje, hvad anset inden for sporten var et problem, fordi det var nødvendigt for at kunne klare det. I dag er der kommet en anden holdning til det heldigvis, for det er jo snyd. Ja, ja, 100%. Det er jo. Altså, og det er jo ikke kun cykling, det er i. Altså bare på, da min søster, hun var... Hallo. Jeg troede, det var sådan lidt, kan du høre mig, men okay, that's why you said. Da min søster konkurrerede i bikini fitness, nej body fitness, sorry, bare på hendes plan, altså... Jeg vidste ikke, der var en forskel. Okay, forskellen er, hvor mange muskler de har, hvor tydelige muskler de har. Hvor body fitness er imellem bikini fitness og bodybuilder, så der er mere tydelige muskler, hvor bikini fitness er sådan trænet uden meget tydelige, definerede muskler. Okay, I think I got it. I don't blame you for not... getting it. I understand you for knowing. men hvad hedder det? selv på den niveau, jamen der var der jo folk, der tog alt muligt selv. Og hun har også indrømmet, at hun tog noget. Ja, jamen det er det. Men det kan også sige, det for at ligesom definere det også. Det der var problemet dengang, hvor det hele showet væltede, det var den totale negligering, der var mellem cykelrytterne, hvor det sådan, hvor de nærmest satte sig ned på vej i protest over den måde, de blev behandlet, fordi de blev testet i hovedet og røv. Vidderligt hovedet og røv nærmest. Og blev invaderet deres privatliv. Did you dope your ass? Yes, almost. Men det der var også, dem der satte sig i, dem der også til nogle af de tydeligste klip af folk, der har taget doping, der er så sådan, nej, hvad har jeg gjort, det bliver en rigs blandt andet.
sønderdopet, mand. Men nu ved kollaps hver nat, fordi hans blod var så tykt på grund af bloddoping. Ja, og så kan man sige, nu er det nok dobbeltmoralsk, men ja, han tog det, men jeg kan også godt jeg kan sagtens forstå deres tanke om, hvorfor det er, altså, at de er sådan lidt stop med at være så fokuseret på det, agtigt. Det er også, men det tror jeg, de skulle embrace mere sådan dybt, at I forstår ikke, hvor hårdt deres fucking sport er. Nej. Tydeligvis. At det vi arbejder med, det er ude for den menneskelige grænse, hvor du presser i kroppen nogle gange. Og det er det, jeg gør også på en fed, det er, at du ser ligesom mennesker i kamp mod sig selv, og ja, nu er jeg så selv deltagende, så jeg kan også fortælle, hvor fucking ulideligt du har det ude på cyklen. Ja. Fucking forfærdeligt. Hvor du sidder mange ting, hvad fuck laver jeg? Just end me. Ja, det har jeg. Men der var sådan, at den der lastbil, kunne køre, den kan jeg lige svinge ud mod, så vil det jo måske ikke gå længere, det vil jeg så gøre, det er kun et, så derfor gør det ikke. men altså, det er sådan, og det er også der, man sådan, hvorfor valgte jeg ikke snooker eller et eller andet i stedet for? Why så, do I not just play fucking darts? Jeg skulle bare vælge at torturere mig selv, men det er også der, det kommer til, det er mine egne evner, at jeg ved, at jeg er god til det. Jeg ønsker bare, at jeg var god til nogle andre ting. That's how it is. That's the card we dealt with. Men ja, yeah, whatever. Det, ja. Det, så det skete, og det også, fordi folk var sådan, åh, se de doper, så se de gør alt det. Sådan, ja, hvad tager du ikke for at ligesom, have din hygge en fredag aften, du lille ven? Yeah. Men de får jo også sådan lidt, åh, det bliver betalt million kroner. Cykelrytter tjener altså ikke så meget. Det gør yeah, det altså ikke. Jeg kunne se, at by Tour de France, som er the fucking biggest shit ever, får de vist en delt præmiepulje på 5 millioner euro eller sådan noget. Jo, det var der omkring. Men ved du hvad, folk der sparker til en bold. Det er jo ingenting i forhold til golf, tennis, fodbold, som er way, way more. Ja, og det er også det jeg er træt af, fordi det er en sport, som er ved siden af, hvad hedder det, ved siden af VM fodbold, er en af de største seersports i verden. Ja. Det er også fordi den er så tilgængelig, som den er. Så var sådan lidt, ja okay, så vi vil bare smadre os selv herude, så er nogle dyr, der sparker i den bold rundt og tjener 100 millioner. Men igen, det er også, hvad der ser sporten til, det skal også forstås. Og det er det, ligesom at dem, der siger, jamen kvindelige sportsstjerner burde tjene så meget som mænd, 100%. Men det er sport, professionel sport er en kommerciel profession. Ja, det er underholdningsbranchen. Ja, og du får alt efter, hvor mange der ser det. Så må bare være flere kvinder, der ser sporten så. Det skal ikke kun være vores mænd, der skal være ansvarlige for. De skal se. Det er ikke, at kvinder ikke ser det, men der er jo ikke nok, der ser kvindelige sportsstjerner. Måske tennis selvfølgelig, men kvindelige fodboldspillere for eksempel. Eller kvindelige golfspillere. Ja. Det er jo meget mindre, de tjener. Men det opråb, der ofte er omkring, åh nej, nu kommer en fucking, nu kommer jeg død til en fucking lis. Come on! Ja, yeah, I'm dead. Nej, jeg vandt faktisk. Nå, det er også det sådan lidt, når der også kommer et ramaskrim sådan lidt. Og hvorfor siger jeg ikke, at det er sexier sådan lidt? Kvinder, I må også gerne, i stedet for at sidde og se Kim Kardashian eller andet, faktisk se jeres egen sportsøver. Selvfølgelig skal vi også gøre det, der er ansvarligt for mindens del, of course. Men se også jeres egen sport. For guds skyld. Please. Fordi at det, man er træt af nogle gange med sådan lidt. Nå, men vi ser ikke, fordi fordi sexisten lidt. Ja, men vi skal også selv hjælpe jeres egen. Hvis vi støtter den, så skal I også selv se det. Ja. Hvis det er mening. Jo, det gør det. You just hate me right now, I can feel it. Nej, overhovedet ikke. Jeg stod bare lige og tænkte på, hvad jeg skulle fokusere på. Det var mere det. Nej, det er fine. Ja, det var bare en interessant vinkel, jeg fik fra en komiker. Hvor han sagde sådan lidt, de skal også selv komme lidt ind i kampen. Ja, 100%, 100%. Altså, det vil jeg give dig fuldstændig ret i. Perfect girls, I will hate you forever. Exactly. Exactly. Oh yes, of course, I really much agree, yes. Of course, fuck you. fuck you. Det er en Dragon Mancer selvfølgelig, så det kan jeg ikke gøre nu. Fuck. It's fine. Der var et eller andet, jeg lige tænkte på, som jeg lige har det. Nå ja, at jeg synes,
sådan de penge, at de store fodboldstjerner og golfstjerner og sådan noget får. Det synes jeg er for sindssygt, fordi jeg synes 100% at folk må kunne leve. Altså, hvis folk er gode til en sportsgren og gerne vil leve af det, så synes jeg, de skal gøre det. Og jeg synes, det er godt, at man kan det, fordi der skal jo være noget for alle. Men jeg synes også, at der burde være flere i lavere rækker, der skulle have muligheden for det. Altså, ikke nødvendigvis tjene lige så meget, ligesom at man jo også tjener forskelligt alt efter, hvilken stilling man har i et firma. Lad os bare sige det. Ja. Så synes jeg jo, at der burde være flere i de lavere rækker, der også kan leve af det, men sådan ligesom hvis det var en helt almindeligt arbejde, som lad os sige en 20-30.000 om måneden. Supply and demand. ja, men altså, der er jo flere og flere af de lavere rækker i de forskellige lande, som begynder at kunne leve af det. For eksempel den næstbedste række i Danmark begynder de godt at kunne leve af det, så de ikke skal være deltidsprofessionelle. Mm. Ja. Og det synes jeg godt, at der, fordi så er der flere, der kommer ind i sporten, flere, der får chancen for det også. Altså. Ja, det er ikke splittet. Men det kan også føle lidt nu, når man ser for eksempel sådan med Vingegaard, som bliver altså kørt igennem gaderne af fucking F-16 fly, der flyver over Danmark på grund af, at altså det er altså, som om, nærmest som at vi vundet VM i fodbold, ja. Og så får han det samme som en i en lavere rang spiller i, hvad hedder det, danske liga. Altså det virker absurd i min verden. Ja, det gør jeg. At det er så. Two trades. Nej! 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 Jeg trykker forkert! I hate my brain sometimes. Fuck mig. Jeg kender det godt. Jamen, så tryk på scalescoren i stedet for. Jeg vil have købt en champion, og så går den over til shoppen, fordi jeg valgte 2 trades. Den har jeg også prøvet en gang. Yeah, that is like, I don't want a scale score. Not even close to that. Det er en af de sidste ting, jeg vil have. Men det er fedt at se en kut, som Vingegaard vinder, fordi han er både ham og Pogacar. Den måde, de repræsenterer cykelsporten i år, var jo fair play, fair game, og det gjorde faktisk, for engang skyld ikke folk tænke så meget over doping længere, fordi karaktererne virker ikke. De kan bare godt lide cykling. De kan bare godt lide, hvad de laver. Og det har man lidt savnet i mange år, og det er grunden til, at jeg også begynder selv at komme tilbage til den, fordi jeg har ikke alt. Jeg har nogle år, som sagt, været væk fra sporten, fordi flere forskellige ting, men blandt andet, at jeg var træt af, at sporten var så plettet. Ja. Og jeg er lidt svært ved at få tilliden tilbage til mennesker, jeg har støttet umådeligt meget. Altså, jeg var blandt andet de få sidste mennesker, som støttede, hvad hedder han? Rolf? Jamen, Rolf er ren. Det er forskelligt. Nej. Det er bare det seneste, jeg lige kan huske, hvor der var et eller andet. Ja, nej, men det er Lance Armstrong. Nå, ham, ja. Ja. He's doped. Er han? Nej, det tror jeg ikke på. It's a lot of lie. Han har fået fjernet alle sine titler, han ikke? Og en af sine testikler. I'm sorry. Han fik fjernet... Jamen, det har han også, men jeg har intet respekt for den mand på nogen måde længere. Manden har været med til en større del af pletsporten så grimt, at det har taget så mange år for den at recover igen. For han har også været en super dårlig repræsentant for ligaen. For sporten. For det er alle, det var nok Lance Armstrong og ham, der var dopet. Nå ja. Det udlægger for ellers selvfølgelig var mange andre, men han er næsten været ansigtet ud af. Ja, han var et fucking røvhul hele vejen. Han har været den mest kendte cykelrytter i mange år. Ja, præcis. Men han har også været ansigtet ud af sporten. Ja, fordi han jo har vundet så meget. Også. Præcis. Men karakteren var, ja, lad os sige det sådan, ikke den bedste repræsentant for sporten. Han var ret fucking toxic, jaloux, ulidelig arbejde med, var med til at synd og korrupt sporten direkte. Jeg har intet til over for det, mand. Intet. Det er jo meget, at sige undskyld, det er sådan, at du aner ikke, hvor meget du har fucket på sporten. Og hvordan du fuckede så mange
menneskers misconception af den sport. Mm. At de associerer det med det røvhul. Og det kan sige, mig som der er ret large mange mennesker, har mig intet til over tilbage. Og for det ligger så personligt, for det er en sport, der er et, jeg har selv lagt så helvedes meget energi i, og det ved jeg, hvor meget de andre har lagt i, og så bare forsvinde i hovedet. Nå, men jeg vil bare sikkert dopet. Er en pisse stor indsold, og pisse fornærmende. Ja. Jeg ved, hvor fucking hårdt det er at sidde derude, og så det eneste, jeg siger, nå, men det var, fordi jeg var dopet. Det kan virkelig bide mig i røven, når nogen siger det. Sådan at, det kan jeg kraftedeme ikke fucking mene. Mm. Selvfølgelig, det kan ikke udelukkes, der er flere, der har gjort det, men at bare definere det til det er pis på så mange idrætsudøvere, der har gjort alt for at repræsentere den sport, ja, på en god måde. Og også forstå naturen i sporten, hvorfor den har været så plettet. Ja. Fordi den er jo en... Nej, ja. Det var jeg rigtig skridt for det der. Super. Jeg vil have den Shivana. Ja. Det var lidt noget af den underholdning. Ja, jeg kan godt lide ham, jeg mødte Osvaga Bin Lagging. That's a good name. You've been lagging. Osvaga, you've been lagging. Oh, that's perfect. I feel weak. I can see. Yes. Sydfire har en ret god kom. Ja, det er 9-1 Astralis. Jamen, efter jeg så den blev buffed, så tænker jeg, men er top 4, så. Ja. Det er garanteret på en. Og det er en tanky lys. Tanky alt. Er det full shapeshifter? Uff! I'm here. Still here, bitch. Come on! Yeah. Efter der kom en stor buff til Astral 9, det der bare skår det. Der er meget større chance for item drop nu, end før. Nice. Yes, så nu får jeg allerede fået sådan 3 items. Bare det nu.
Det føles også, hver en af 9 Astros, så faktisk får sådan et item hver 5. rulle. Det synes jeg ikke giver så meget. Ja. Hello. Hello. I hope I lose. We'll see. It's a good knock up from him. Oh, that I'm really so man. Ah, sorry. Ah, jeg mangler om level 2 desværre. Jeg mangler for a peak. Så 3 er ticket. Du vinder. Oh. det viser sig, at min kopi slog ham, så... Good job!